Hej, så er mit nye akvarieprojekt ved at være tegnebræt. Der mangler kun lige de sidste planter, og det ser ud således lige nu. I næste uge kommer de sidste planter så, som skal i, og så skal de have lov til at stå en lille måneds tid og gro til, inden fiskene kommer i, fordi de kan godt, hvis de stikker dem, være lidt hårdhændet ved det, planterne, og det er jo dem her, der går herover. Det er jo Ceveum, der skal derover gå og hygge sig. Efterfølgende skal jeg så i gang med at shine den her kumme lidt op med nye planter og således. Jeg havde så tænkt mig, at jeg skulle handle shine den her op også nu her. Men så opdagede jeg, at der rendte sådan nogle her rundt hernede. Og de er jo nærmest overalt. Så det projekt, det er også skrinlagt for en stund. Der må jeg er begyndt at give en voldsom gang gødning i alle kummerne, fordi det har jeg glemt i noget tid. Så det står tit dem alle sammen, der skal lige have en gang kunstig åndedræt. Der er ikke særlig mange planter, der er særlig pæne lige pt. Men jeg kan se, at der er nogle af dem, der er i kraftig bedring. Så det var sådan en lille update for familien på mine akvarier.